Yeah, well, the more from it now, okay, after you let me to you, that's jump. Og så er det innovation til breakfast, god morgen, jeg skal give dig mange tak. Vi skal have vidensmiljø i Vejle, det er det, vi skal have. Det var det, vi blev enige om. Vi skal have et universitet. Vi skal bruge vores vidensarbejde til at se, hvordan vi kan trække et internationalt vidensarbejde. Hvad kan man gøre i forhold til infrastruktur, der ikke kun handler om en ekstra bro eller alt det, vi ikke kan påvirke, men nye, spændende skæbneidéer på den bane? På nogle mere tunge uddannelser til Vejle. Vi slår os lidt på at være en uddannelsesby. Det er vi måske på grundskolen, men ikke på de tunge uddannelser. Jeg synes, det har været en rigtig spændende dag, og der er kommet mange gode ting frem, som Vejle Kommune kan arbejde videre med. Men specielt synes jeg, at det, at kommunen skal arbejde videre med, det er, hvad er det, kommunen virkelig vil være kendt for? Hvad er det for en kultur, man vil være kendt for? Og når man så begynder at drøfte den her kultur, så er det jo, at man kommer til at sige, jamen, hvad er det så for nogle elementer, der skaber den kultur? Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at i det aller sidste tog det stykke papir og foldede det til en flyveskib, og så vil jeg bede om på den ene vinge at skrive jeres navn på, og på den anden vinge, et eneste ord, det er de synes, der er mest væsentligt for jer af. Tak for de mange indspark, og man er jo ikke nået at få det hele sagt, det er hernede, men det vil selvfølgelig blive taget med tilbage, som Jørgen han siger, det bliver ved mig. Vi får nogle gode idéer netop fra de mennesker, som har skoene på, der ved, hvor det trykker, der ved, hvor der ligger nogle opgaver for os som kommune i samarbejde med virksomhederne til at kan udvikle endnu bedre virksomheder, flere virksomheder og give nogle vækstmuligheder for hele Vejle Kommune.